I morgen er der valg i Zimbabwe i det sydlige Afrika, og hele verden følger med, fordi det bliver set som en afgørende prøve på, om det afrikanske land kan gå fra diktatur til demokrati. Valget er det første siden landets diktator igennem 4 årtier, Robert Mugabe, blev tvunget fra magten. Længe har hans efterfølger Emmerson Mnangagwa lignet en sikker vinder, men meningsmålingerne viser nu, at hans hovedudfordrer, Nelson Chamisa, også har gode chancer. Det øger så frygten for en gentagelse af tidligere tiders valgsvindel, og dermed også for, at den demokratiske proces ender i kaos. Det her er ægte begejstring. De vil have ham her som præsident i morgen. En ny mand, et nyt parti, nye kræfter til et land, der i 38 år er blevet ledet af de samme. When we removed the robot, we thought we were happy. We thought we removed something. When we removed the robot, we removed a person, not a system. The system and the regime is still in place. De står over for Mnangagwa, Mugabes banemand, vicepræsidenten, der væltede sin egen chef ved et kup med stor støtte fra befolkningen. Nu er begejstringen noget mere moderat. Will he be a lot different from Mugabe? Much I don't know. But with our eyes we can see that he is better than him. Det der foregår her, det er ret utroligt. Alle de her mennesker, de mødte op for at høre præsidenten. De har fået en gratis t-shirt. De skulle egentlig være på vej derind, hvor præsidenten skal tale lige om lidt. Men nu hvor de har fået en gratis t-shirt, så vil de altså hellere den vej. Men de bliver tvunget til at blive på stadion, indtil præsidenten har talt færdig. Efter årtiers undertrykkelse kan tilhængere af oppositionen endelig tale frit, og den mulighed har de i den grad benyttet sig af. Og i dag fik oppositionen hjælp fra en noget uventet kant. 94-årig Mugabe inviterede en gruppe journalister hjem i Paladshaven. Jeg tror, få havde regnet med det her. Robert Mugabe, han har været stille lige siden han blev væltet i november, men her i valgkampens slutspurt, så har han altså alligevel valgt at stille sig frem og sige et par ord. ZANU-PF. I can't vote for ZANU-PF. What is there? I think it's just Chamisa. Præsidenten og hans støtter har brugt enorme summer på at få sat et demokratisk stempel på deres nye styre. Det store spørgsmål er, om de er parate til at acceptere et nederlag. There are many ways to rig the elections, so we are not quite away, but with the will of God, we are going to win this election. Ja, så er flere hundrede udenlandske observatører er jo på plads i morgen. Får Zimbabwes vælgere så det frie valg, som de jo drømmer om? Altså bliver det her en demokratisk proces? Altså hvis du havde spurgt mig for et par måneder siden på det tidspunkt, hvor præsidenten altså inviterede valgobservatørerne indenfor, så havde du fået svaret, der hed, ja, det her det bliver et rimelig frit valg. Han får et mandat til at fortsætte det, han begyndte, da han væltede Mugabe i november. Men fordi oppositionen altså er kommet så stærkt igen, så er der altså en reel frygt for, at noget af det kan komme til at gentage sig. Vi har set FN være ude og advare om voldsomme intimideringer. I så i indslaget her, hvordan folk blev lukket inde på et stadion, altså nærmest tvunget til at hylde præsidenten. Så der er altså allerede nogle tegn, som ikke ser alt for gode ud. Omvendt så ved præsidenten selvfølgelig godt, at hvis det her ikke kommer til at løbe ordentligt af stablen, ja, så får han det meget, meget, meget svært som præsident, for så får han altså ikke udlandet til at komme væltende med investeringer. Så får han formentlig et totalt kaos i stedet for over for ham kommer der altså til at stå en opposition, som vejer så meget morgenluft, at de formentlig ikke vil acceptere et nederlag. Og Søren, så lad os lige se lidt mere fra den seance, kan man sige, som du jo var til i dag, lidt specielt, hvor du var sammen med andre journalister, næsten i audiens hos den tidligere diktator Robert Mugabe her. Hvor meget indflydelse har han i Zimbabwe i dag, efter altså 4 årtier på magten? Ja, altså dengang jeg var her i november, dengang han blev smidt på porten, der var der jo fuldstændig vild fest i gaderne. Folk var henrygte over, at det endelig var slut, og det kunne selvfølgelig indikere, at de nok heller ikke gider lytte alverden til ham i dag. Og så skal man også tage det med, at
de informationer, som vi kunne dele med jer, ja, minutter efter, at Mugabe havde talt, ja, de har altså noget længere ved at komme ud på landet her, hvor de måske vil have en større effekt. Så der er formentlig relativt få mennesker, der egentlig for alvor når at høre, hvad Mugabe han sagde.